Ja, så er jeg på vej til tandlægen nu her om lidt. Jeg har taget min doppille, som jeg... jeg har fået sådan en rolig en af tandlægen, som jeg håber lige banker mig bagud. Men jeg synes ikke rigtigt, det virker. Der er en halv time til, at jeg ligger i stolen, og de begynder at skære og banke og hamre, og hvad fanden de ellers skal. Jeg har det ikke særlig godt. Men det kender du vel, hvis du selv har tandlægeskræk. Jeg har taget lidt support med. Emily! Som har fået noget i næsen. Nej, det er fordi min næse brænder. Åh, Emilys næse brænder. Men er... Og så går det op i næsen. Nå ja. Og det kan jeg ikke lide, så det bliver så op i næsen. Men hun er med, fordi sidste gang, så kunne jeg ikke rigtig huske, hvad jeg lavede efter. Nej. Efter tandlægen. Så det er måske en meget god idé at have en med igen. Men ja, fed dag til dig, og hvis jeg ikke overlever det her, så ha' det godt, ikke?